Jamen, det er umuligt. Det kan ikke passe. En lille mand i stribet tøj og cigar i lufthavnen. Jamen, det kan jo kun være. Der kan du selv høre, Benny. Og et er i hvert fald sikkert. Så snart du blander dig i noget, så går det galt. Se, nu kommer for eksempel politiet. Nu skal de snart se den nye Olsenbanden. Denne gang våger banden sig så langt ud, eller rettere sagt så højt op, at de simpelthen ikke må snyde dem selv for at se Olsenbanden går i krig. Det bliver vores største kup, kuppet over alle kup, det definitive, det ultimative. Nej, jamen det må de ikke. Hør de? Det må ikke. Hør, jamen det kan... Jeg skulle ikke tage ud. Her står jeg med et pengeskab til 100 millioner, og du har ikke andet i hovedet en pandekære. Han er simpelthen ved at sende vort fødeland under fødderne på os. Og det skal han ikke slippe afsted med. Giv mig så bare en eneste god grund til, at vi skulle sælge dette lille latterlige land. Skide godt. Aktionen starter i aften kl. 23.20. Jamen gud nej, Egon. Hvad er det med dig? Du må ikke. Du er lige til at spise. Du er den største, den skønneste. Ikke så højt. Hvad ved naboerne? Den dejligste, den mest struttende, den mest... Enkelt og genialt. Du tager røren på den hver gang. Det skider skønt. Ja, det skulle næsten fejre. Ja, jeg giver. Der er pandekager et eller andet sted. Det er sgu dronningens badeværelse, du. 48% af lønnen beholder de sådan lige uden videre. Det gør mig ondt. Er du klar over, at du har spist hele Danmark? Og hendes majestæt, dronningen.